Goddag og velkommen til Wine Factory Video, bloggen, som skal få dig til at prøve noget nyt. I dag der har vi et tema, et fantastisk tema, der hedder champagne. Og vi har faktisk champagne-temaet, kan man sige, 2002 smagning, udelukkende på Blanc de Blanc. 2002, super overgang af champagne. Blanc de Blanc betyder, at det er 100% chardonnay. Det vil sige, at du bruger kun én drue til at lave de flasker, vi har her. Yes. En type drue. Præcis. Så altså vintage vin alle sammen, og ikke det, der vi normalt kalder non-vintage eller NV, som alle de andre vin, du ser ude i forretninger normalt. Ja. Men nu er det lidt bedre, kan man sige, ja? Vintage vin, hvis vi skal sige om det, så skal man jo for at lave en vintage vin, så skal 85% af druerne være på den overgang. Ja. Så man må gerne mixe lidt andet ind i. Men non-vintage, der blander man bare forskellige overgange. Og generelt, man kan sige, det er jo så det helt faktuelle, men helt generelt, så er det også bedre kvalitet normalt, det vintage vin, du får, end det non-vintage, der er ellers. Det er nogle interessante flasker, vi har med i dag af flere grunde. De repræsenterer hver sin form for ejerskab, eller skal man sige, af produktion og druer osv. Vi har Fortys herude, eller Forny, som skal hedder selvfølgelig, som godt nok bliver styret af familie, ejer man stadig det, man kalder negociant eller købmand, altså de køber druer ind, så ejer de nogle ganske få marker selv, men ellers køber de fleste druer, ikke? Og så har vi kooperativet her, som er jo så flere mindre bønder, der så går sammen om at købe druer ind til et fælles produktionsfaciliteter, og så laver champagne. Og så sidst har vi så en enkelt lille bonde, som selv dyrker sine druer, ejer alle sine druer selv og laver champagne og sælger det selv. Så forskellige sådan former for forretningsformer, kan man også kalde det. Det lyder lækkert. Jeg kunne godt tænke mig at smage på det også. Skal vi prøve at smage på det? Ja, synes jeg. Jamen, vi starter med R. Ronaldin her, 2002 Vintage og Premier Cru. Og vi kan jo så også lige fortælle, hvad det her Premier Cru er for noget. Inden for champagne, der opdeler man de forskellige byer efter, hvor god kvalitet det er. I den øverste ende af toppen, der har vi så Premier Cru, som er det næstbedste kategori, du kan lande i, og så Grand Cru, så det bedste. Ikke? Så alle de her viner, Premier Cru viner, er altså den næstbedste kategori af marker eller byer, kan man sige. Ikke? Lige præcis. Skal vi arbejde lidt med den her? Ja, lad os prøve at kigge den. Så vil jeg sende ud. Meget sådan æblet, grønne æble. Meget frisk duft, ja. Allerede umiddelbart. Der kommer også sådan smør, virkelig, virkelig lækker, sådan smør brioche ind over det. Virkelig meget frisk æble over det. Altså helt sikkert, bare lavet til at dufte, kan man mærke det over den reduktive stil, det er mere det der friske ting, og ikke så meget kælderagtigt præg, der er i bunden. Lad os smage på det. Ja. Ja, igen, meget reduktivt frisk i det. Fristen kommer virkelig meget af det her syrlige æble. Og igennem, men behageligt stadig, det er jo ikke syrligt, det er jo ikke negativt ment. Helt sikkert. Altså det der vinder den her flaske over for mig, det er, den har det alle de her ting. Den skal have lidt citrus og lidt grøn æble osv., men udover det, så ligger der også meget, meget lækker sådan smøragtig. Sådan lidt, hvis du får startet smør på panden, sådan, inden du skal starte eller andet. Den her effekt får, den her aroma kommer igennem. Virkelig, virkelig en imponerende champagne. God balance, god syre. God til at drikke alene, man kan samle også bruge som mad selvfølgelig. Ja. Glimrende. Jeg lander på en 586 point. Den er, ja, jeg er måske lidt højere end okay. Da, men det finder vi sådan. Den er lidt ensporet, men der er stadig masser af gode nuancer i, men ja. Den er ikke, det er ikke sådan en bred vifte af smagsnuancer, der kommer ud af den. Præcis. Hvis vi går videre her til Paul George, eller Paul George, hvordan man vil sige det, igen, Premier Cru 02. Så de ting er jo, som de skal være. Kan du ellers noget til det her hus? Igen, skulle jeg meget, meget seriøst hus, som så går sammen i det her konglomerat med samarbejde med andre små producenter, og derigennem laver deres store. De er altså ikke afhængige af de her kæmpe store huse, eller de er ikke ejet af sådan nogle store selskaber, som virkelig skal bare have tjent nogle penge på det, uanset kvaliteten. Nej, det er lidt mindre, så. Og det er lidt mere, man har fokus på at producere vinen, og ikke så meget fokus på at markedsføre den. Det er nok også derfor, at der er mange, der ikke har set sådan en vin som den her før, ude i butikkerne og i forskellige reklamer, præcis. Film og så videre. Så lad os arbejde med det. Lad os prøve at se på det. Mere mineralsk, mere sådan støvet. Forestil dig sådan lidt støvet kalkjord. Ja, præcis. Men jeg synes også, der er det her brød over det. Mhm. Den klassiske
nybagt franskbrød til at komme ind. Lad os smage på det. Mere eksplosiv bobler allerede, må virkelig, jeg fylder virkelig munden op, men jeg vil prøve lige igen. Der er virkelig gang i musen her. Musen er, ja, den fylder munden fuldstændig. Sure og... Noget mere elegance i boblerne i den første her. Her der er det mere eksplosivt. Mm-hmm. Gennem mange ting, der samme, der skinner frem. Lidt mere sådan kalket jord kommer frem, lidt mere mineralitet, men der er så sådan mest det samme. Jeg synes, den er lidt mere elegant, raffineret, den vi lige havde før. Ja. Der var jeg måske lidt op på en 88, så her er jeg mere en 85. Ja, helt sikkert. Den her er også lidt for mig lavere end den her. Og det er jo så meget mærkesvigt. Den her er faktisk over 2,99, og den her står til 2,39. Så faktisk den her er billigst, men der er klart mere elegance, synes jeg, i den her. Helt sikkert. Det skal vi også skynde os at sige. Altså priserne på det her, på de mindre producenter, det er grunden til, det er spændende at beskæftige sig med. Sådan her, du får til hvad, 2,39. Ja. Hvis du forestiller dig, at Gouda Enke og Mouet og Pachoué og Pommery og alle de her normalt koster også med mindst det i hvert fald måske dyre, 200-300 kroner. Og så er kvaliteten så bare så meget mere højere i det her. Så prøv at gå ud og finde nogle mindre producenter. Det er det, vi skal have noget mere vin på vores penge, jo. Det er det. Skal vi gå videre til den sidste? Ja, den sidste, ja. For nye fil, hus, vi har været inde på og smagt i tidligere champagneafsnit. Og det her, det er jo så dem, der ikke ejer nogen druer selv. Ja, de har nogle enkelte marker. De har et enkelt Kloklod og Amsterdam, som er deres, lægger druer til deres topvin, men ellers så køber de rigtig mange druer selv også for at kunne få den her produktion, de har. Lige præcis. Sidste smagten var det deres non-vintage, og i dag er det igen så 202 Blanc de Blanc. En af deres markant dyre vine. Ja, rigtig dyre vine. Lad os arbejde med den. Det er jo... Altså, det kommer også lidt mere frem. Det må man indrømme. Det gør der. Altså, den her koster mere end det dobbelt af de to andre. Selvom det er for samme kategori. Samme område, samme underområde, Côte de Blanc og Premier Cru, det har vi snakket om. Men prisen er altså dobbelt så høj, og der kan man lade i duften er allerede. Der er meget mere den her brede vifte af forskellige nuancer. Det er meget mere afdæmpet og afrundet, end det er her, hvor det bare kører ud af spor. Præcis. Der kommer vi rigtig ind med smøren nu, og kommer også lidt kælder, sådan lidt behagelige modne noter ind over os. Virkelig meget, meget behagelig, meget imponerende. Minder mig helt klart om en del af de bedre store champagne, jeg har smagt før. Både Prestige Cuvée og Vintage Vin. Ja. Der fik den i munden så igen. Det er rimelig eksplosive bobler. Rimelig vild mus, der er i den her også. Man skal lige være forberedt på det, når man får den her. Men smager er fantastisk godt. Det er helt klart bedre, bredere smag, mere kompleksitet og flere sådan noter ligesom at hive fat i. Jeg må nok sige, en stor vin. Vi har smagt den flere gange, og har faktisk været lidt skuffet over den, ja. Men jeg synes klart i dag, der er det klart topscorerne af alle tre vin her, og er op for mig på de 91-92 point. Helt sikkert også for mig. Det har fået noget mere tid, og det har helt klart hjulpet den også, siden vi smagte den sidst. Så lad os sige det. Generelt imponerende show. Jeg siger, der er mange gode ting. Den der skilte sig lidt ud som... det her super value for money, hvis man siger værdi for prisen her. Denne her, du betaler også for det, men du får også en stor champagne. Det er jo det. Så helt sikkert. Tak for dagen. Husk at tilmelde jer vores nyhedsbrev. Præcis. Skål.